Velkommen til Fiskquiz. Jeg er jeres vært, Daddy, og nu skal vi møde de tre modige deltagere. Gæst nummer et, det er Johnny Gade. Hey. Og vores deltager nummer to, det er en tilfældig kvinde. Tilfældig? Og rosinen i pølseenden, det er ingen ringer ind. Goddag. Jeg hader rosiner på pølse, men forskrullet er snakkeladet. Okay. Rolig. Det første spørgsmål er som følgende. Det rimer på vindruer. Dildoer! Det er fucking dildoer! Nej. Det rimer på vindruer, og det ammer. Vindruer, din mor. Din mor! Det er nemlig rigtigt. Din mor. Et point til Johnny, som lægger sig i førertrøjen fra start. Så skal vi have spørgsmål nummer to. Det har to navne, men er kun én pige. Tine Maria? Tine Maria, det er nemlig korrekt. Så står det 1-1. Et point hver. Johnny og den tilfældige kvinde. Næste spørgsmål lyder som følgende. Det larmer meget og gør rent. Det ved jeg, der er fucking kokonkost. Nej, det er det ikke. Det du snakker om, det må være en støvsuger. Det er nemlig rigtigt. Det er en støvsuger. 2-1 til den tilfældige kvinde. Sådan. Og så vil jeg også bare gerne sige, at det er ikke i orden at kalde kvinder for en kost. Altså, goddag, du er helt ustyrlig. Det er fucking skægvækst, der er helt ustyrlig. Ja, og dine øjne er skæve. Ja, du har skæve patter. Tag du at komme herhen og sige det. Jeg kan fucking garantere rest in pissoir. Okay, rolig. Nej, goddag, ikke. Nej. Jesus Christ. Er vi tager på en fem minutter? Nej. Så kan du fucking komme ud i køkkenet igen. Vi reklamepause. Johnny Gade, Musemot, 3D-lampe, sweatset, popsocket, goddag, stor fed kost, og kogon, hoodie og t-shirt og meget mere end på johnnygade.dk. Og tjek kogon.com for et show, hvor der både er stand-up, freestyle, rap, YouTube-klip, radio og meget, meget mere i et. Dette er Farjokes med Johnny Gade, Daddy. Hvornår stopper den her? Jesus Christ, den er godt nok lang. Den her introduktionsmusik, sådan. Hvis en Ford Focus kører galt, er det så en Ford mistet fokus? Hvis du skriver en kommentar og liker videoen, så kan det være, at det er dig, der næste gang vinder absolutely nothing. Velkommen tilbage til Fiskquiz efter vores lille reklamepause. Vi springer ufortrødent ud i vores næste spørgsmål, som lyder som følgende. Når man vil stille et spørgsmål til en retard, hvad gør man så? Man spørger Kasper. Man spørger nemlig Kasper, det er 100% korrekt. Johnny til det Jesus, så står der 2-2 mellem Johnny og den tilfældige kvinde. Goddag, han har stadigvæk... Næste spørgsmål. Drengenavn i rimelig opløsning. Marcus HD. Korrekt. Så er Johnny altså foran med 3-2. Og goddag har stadigvæk... Okay, næste spørgsmål. Hvad kalder man det, når en kvinde... danser op ad en pæl. Et fucking flokforsøg fra køkken. Ah, goddag. Ikke, nej, ikke helt. Så må det være lapdance. Nej, heller ikke, nej. Det er herværk mod gadelamp. Det må være pole dance. Pole dance, det er nemlig korrekt. Og så står det fuldstændig lige, mine damer og herrer. 3-3 mellem Johnny og den tilfældige kvinde. Så vil jeg bare lige sige, jeg synes, de her mandschauvinistiske spørgsmål, de går lige et skridt for langt. Jeg forlanger dit skridt! Mine damer og herrer, det er nu blevet tid til det aller sidste spørgsmål på aftenen. Stort objekt, der defineres som en stjerne. Er futte? Nej, det er det ikke. Holy fuck, er det fisk røvhold? Negativ på den. Er det solen? Solen, det er nemlig 100% korrekt. Sådan der, tilfældig kvinde. Og jeg elsker også bare universet. Det er så vildt, at det bare er det største, der findes. Og det er bare ikke noget, der kan udvide sig lige så meget. Nej, lige på nær dine strækmærker måske. Vil du holde din kæft? Ja, der er i hvert fald ikke en, der vil holde dine patter. Kan du fat denne? Vil I holde mine AirPods? Vi holder vist en pause, tror jeg lige, vi gør. Fordi vi skal nemlig videre til lynrunden her. Og det er dig, den tilfældige kvinde, som dagens vinder, der kommer til lynrunden. Og du har nu 1 sekund til at redegøre for alle Newtons fysik love, og tiden starter nu. Og vi er løbet tør for tid,
Tak til den tilfældige kvinde. Det var et værdigt forsøg. Det burde fucking være mig, der vinder. Jeg har visdom som fortune cookie. Ah, smør du vist tyk på. Ja, du fucking smør sandwich. Kan du fatte denne? Nu er der shotgun i hovedet af granny. Det er sjovt, det gjorde ikke engang ondt, men jeg bløder alligevel. Ja, du skal fucking, fordi jeg kom til at bruge din brugte tampon som shotgun shell. Beklager mig en gang. 3, 2, 1. Det her er min outro. Hey, din mor. Følg dem alle sammen, ellers er du vist en spasser.